Jamen, jeg vil også gerne sige god formiddag til jer alle sammen, og velkommen her til webinar om diplomuddannelsen i digital konceptudvikling. Jeg hedder Cecilia Skovsbøl Andersen, og jeg er lektor og uddannelseskonsulent her på KEA, og så har jeg ansvaret for vores efteruddannelser inden for digital kommunikation og markedsføring. Og det, som vi skal tale om i dag, den næste times tid, det er, jeg vil lige introducere ganske kort til KEA, så I har lige en fornemmelse af, hvor I landede henne. Og så vil jeg ellers bruge det meste af min tid på at tale om selve den her uddannelse, altså hvad er det, man får ud af den, hvad er det for nogle værktøjer, man får. Og jeg vil også give jer sådan en lille sneak peek ned i de enkelte fag, så I kan få sådan lidt en fornemmelse af, hvad handler det egentlig om. Og så vil jeg vende tilbage med noget praktik i forhold til måden, vi underviser på, adgang af tilmelding og noget omkring økonomi og alt det praktiske, som jeg har erfaring med, at man alligevel også har rigtig mange spørgsmål omkring. Så det er ligesom det, vi når igennem på den her time, og jeg runder også af med en masse kontaktinfo, så hvis I ikke får svar på alt det, I gerne ville, så er der god mulighed for både at komme i kontakt med mig efterfølgende, vores studievejledere og studieadministration osv. Men af respekt for alles tid, så stopper vi til tiden, når klokken den er 11. Men det er programmet for den næste times tid. Og KEA, det står for Københavns Erhvervsakademi, og KEA Kompetence, det er så vores afdeling for kurser og efteruddannelse. Og de billeder herfra, jeg har med her på sliden, det er fra her, hvor jeg sidder nu i Hellerup, som er der, vores kursusafdeling er. Og efteruddannelse, det vil jo så sige, at de studerende, der er her hos os, det er folk som jer, som allerede er i job og har travlt med det, og som måske lige har brug for at få noget ny inspiration eller eventuelt at få en hel efteruddannelse hos os. Og så vil, uden at hovedet at gå sådan i langdrag, så vil jeg alligevel lige sådan give jer et billede af, hvor er det I landet henne i det her uddannelseslandskab. Og hvis I lige kigger på den venstre side med fuldtidsuddannelser, så er det jo lidt som I kender det fra jeres eget skoleforløb, at der er en folkeskole og nogle ungdomsuddannelser og forskellige videregående uddannelser, man kan tage. Og hvis I kigger over på højre siden, jamen så er det så tilsvarende vores deltidssystem. Og det, den uddannelse på det niveau, den er, den jeg taler om i dag, det er altså en diplomuddannelse. Så det svarer til et bachelorniveau, hvis vi, sådan, hvis vi spejler det til en fuldtidsområde. Det er mere for, at I har en idé om, hvad er det for et niveau, det her er på. Og alle vores uddannelser her hos os, det er jo med de her ECTS-point, som egentlig bare betyder, at vi er statsanerkendt, og det vil sige, at man får et uddannelsesbevis, man får papir på sin viden, og man kan ligesom også bruge det internationalt, hvis der er brug for det, fordi det er et internationalt system, man tæller de her ECTS-point i. Så det var bare sådan lige det formelle omkring uddannelsessystemet og hvor vi er henne med den her uddannelse. Ikke mere om det. Til gengæld så har jeg lige lyst til, inden jeg rigtig går i gang med at præsentere uddannelsen og trække jer lidt med ind i den her lille snak. Og egentlig spørger jeg, hvad der motiverer jer til at tage en efteruddannelse. Der kan, min erfaring er nemlig, at det kan være rigtig mange forskellige ting. Så nu kommer der en lille poll, og I må sætte alle de krydser, som I vil. Og der kan både være noget omkring, at man ønsker noget inspiration, faglig opdatering, det kan handle om netværket, det kan handle om at få det her bevis, papir på sin viden, det kan handle om løn, nye arbejdsopgaver, nye job osv. Så I fyrer bare løs af, hvad I ligesom jeres mavefornemmelse siger jer. Og så ser vi, hvad der kommer ud af det. Ja, jeg kan se, der bliver klikket løs derude. Jeg tror, vi er hver værter. Så Sanne, du må egentlig godt lige dele. Ja, super godt. Og ikke overraskende, vil jeg sige, så er der nemlig rigtig mange veje ind i den her uddannelsesverden. Og der er ikke nødvendigvis én ting, der gør, at man har brug for at tage en uddannelse. Så som svaret her også egentlig indikerer meget godt, jamen, så er det en blanding af rigtig mange ting. Man mangler måske noget faglig opdatering. Man mangler den digitale svejserkniv, hvis det er inden for noget digitalt. Man mangler nogle nye værktøjer ind på forskellige områder, eller det kan være netværket, det kan være beviset, det kan være løn, nye arbejdsopgaver osv. Så ja, der er mange måder at komme ind på en uddannelse på her. Der er rigtig mange motivationsfaktorer. Så tak for lige at dele det.
Så hopper jeg videre her. Og noget af det, jeg egentlig også gerne lige vil præsentere jer for, inden I skal se selve uddannelsen, det er faktisk, hvad vores tidligere og nuværende studerende egentlig siger om os i forhold til den her diplomuddannelse. Og det her, det er altså nogle citater, jeg har fra studerende, som enten er i gang eller er færdige, og jeg har selvfølgelig fået lov til at bruge dem. Men her er der en, der siger, at noget af det, som vedkommende godt kunne lide uddannelsen, det var det høje faglige niveau. Og så siger vedkommende her, efter min diplomuddannelse fik jeg tilbudt mange nye opgaver. Så det er altså noget omkring det faglige niveau og de nye opgaver, som det også var flere af jer, der efterspurgte eller sagde i hvert fald, der motiverede jer til. Så er der et citat mere, som går mere på netværket måske i klassen, eller de faglige diskussioner i klassen er super inspirerende, og det er med til at skabe et godt netværk blandt os på holdet. Og det er også noget det, vi oplever rigtig meget, når man kommer på efteruddannelse, det er, at man jo sidder sammen med andre fagfæller, og den vej rundt får rigtig god inspiration af, hvordan arbejder andre i andre virksomheder med nogle af de samme arbejdsopgaver, og det giver bare et rigtig godt netværk, som også af min erfaring, mange faktisk holder fast i efterfølgende, når de er færdige med at tage deres fag eller deres uddannelse. Så får de faktisk sådan en lille advisory board, de egentlig kan bruge fremadrettet i deres karriere. Så er der et citat her, som handler om underviserne. Kendetegnet for undervisningen har været dygtige og inspirerende undervisere, spændende gæstelærere og engagerede medkursister. Og det her med gæstelærere, det er noget af det, vi dyrker rigtig meget på den her uddannelse. Fordi vi har erfaring med, at digitalisering, og det ved I jo alle sammen, det går virkelig stærkt. Så derfor, selvom vores undervisere er virkelig dygtige til det, de gør, så kan der jo godt være hjørner af faget, som de ikke lige har ekspertviden indenfor. Og det er altså der, hvor vi så trækker forskellige interessante gæster ind, altså folk, som arbejder med ting ude i praksis, som lige kommer og giver en time inden for omkring, hvordan gør vi nu med Google Analytics, og hvordan gør vi nu med SEO, eller et andet område, som man lige får noget praksisviden og noget ekspertise omkring. Så er der et citat her omkring bredden i uddannelsen. En af diplomuddannelsens helt store styrker er bredden i de tilbudte fagmoduler. Der er fagmoduler for enhver interesse eller fagligt behov. Og det kommer jeg også lidt tilbage til, når I skal se selve opbygningen af uddannelsen, at man i virkeligheden kan lidt skræddersy sin uddannelse og vælge de fag, som giver mest mening, om det er inden for noget strategisk, eller om det er noget mere designmæssigt, så kan man i virkeligheden lave sin helt egen skræddersyde uddannelse med de valgfag, der nu er at vælge imellem. Og så er der et sidste citat, jeg lige vil tage med her. Der er en studerende her, som siger, at vedkommende her har brugt uddannelsen til at sætte nye digitale mål i organisationen. Så det vil sige, tak med, at han eller hun har taget de her forskellige fag, så har man faktisk også på arbejdspladsen derhjemme egentlig arbejdet med, hvad skal målene være for det her fag, og hvordan kan jeg egentlig arbejde mere praktisk med det. Så der er sådan et eksempel på, at man også kan bruge det til sådan at sætte nogle pejlemærker i sin hverdag, kan man sige, og sætte nogle faglige mål for det. Og det er sådan egentlig et meget godt sådan, kan man sige, eksempel, eller nogle meget gode eksempler på, hvad vores studerende siger om os. Altså den her fagligheden og det her med bredden i uddannelsen, og det her med netværket og det her med underviserne. At man virkelig føler, at man får fyldt på og bliver fagligt opdateret og får noget inspiration. Og det er jo selvfølgelig også det, man kommer fra. Så det er jo det, vi er jo glade for, at vi har den positive feedback. Så kommer der lige lidt af det formelle her. Hvad er man så? Nu viste jeg lige, at det her med, at det er en diplomuddannelse, som er, og der er, de er 60 ECTS-point, og hvis ikke I er så velbevandret i de her ECTS-point, det her system, så kan jeg bare sige til jer, at 60 ECTS-point, det svarer til et år på fuld tid. Så hvis man ikke lavede andet end at læse, så var det altså et år, man gjorde det her på fuld tid. Så det er det, man får. Man får et papir på, at man er diplomuddannet, diplomuddannet i digital konceptudvikling. Og igen, som jeg sagde før, så har den altså også international berettigelse. Og måden man, jeg vender lidt tilbage senere også til adgangskravene, men det kræver for at kunne være med på den her uddannelse, det er, at man har en relevant videregående uddannelse. Altså det vil være en kortere uddannelse på 2 år, og så skal man have noget relevant erhvervserfaring, og så kan man faktisk bare gå i gang med at tilmelde sig de forskellige fag.
Og med det sådan brede penselstrøg, så kan man sige lidt om, hvad er det så, man får ud af det? Altså, hvad er udbyttet, når man så har brugt tid og energi på at tage den her uddannelse? Jamen, det, der er formålet med hele uddannelsen, det er, at vi gerne vil videreuddanne folk, der allerede arbejder inden for kommunikation og markedsføring, til jobs inden for digital konceptudvikling, digital markedsføring og digital projektledelse. Så det vil altså med andre ord sige, at vi giver nogle færdigheder inden for de sidste nye trends om digitalisering. Vi arbejder med digital projektledelse. Vi ser på omnichannel løsninger. Hvordan kan vi forbedre dem? Vi arbejder på uddannelsen med, hvordan skaber vi mulighed for at give bedre brugeroplevelser? Og hvordan skaber vi værdi på tværs af platformene? Og hvordan i det hele taget udvikler vi den her digitale vision for vores virksomhed, så det vi gør, det er ikke bare sådan baserer sig på mavefornemmelser, men der faktisk er en klar strategi i det arbejde, det digitale marketingarbejde, vi laver. Så det er også sådan lidt en metodisk måde at gå til værk, så man får ligesom sådan en knærække og hænge sin faglighed op på, og man faktisk har et apparat, der står bag. Nogle gange, når jeg sådan er ude og præsentere vores uddannelse, så plejer jeg sådan at sige, at det der, jeg synes, der er styrken ved den her diplomuddannelse i digital konceptudvikling, det er, at den har de her fire ben. Altså der er både, vi arbejder både sådan konceptuelt, altså hvad er det digitale koncept, virksomheden skal have, eller de digitale koncepter. Så arbejder vi også med de kreative elementer, altså med nogle af de designmæssige ting. Så arbejder vi også meget strategisk, og vi arbejder forretningskritisk, kan man sige. Så der er det der koncept, kreativitet, strategi og forretning. Det kommer ligesom sådan til at gå hånd i hånd, når man har taget sin uddannelse. Så har man, er man kommet rundt i alle de hjørner af den digitale konceptudvikling. Yes. Det var min indledningsmanøvre. Og nu kommer jeg faktisk til det, som er det, I sikkert har lukket på for at høre, nemlig selve uddannelsen. Lige først, inden jeg går ind i de enkelte fag, så vil jeg lige vise jer noget omkring opbygningen. Som jeg sagde, så er det jo en fuld diplomuddannelse, som består af de her 60 ECTS-point, som svarer til et år på fuld tid. Men da det jo er en deltidsuddannelse, så er der jo ikke nogen, der tager det her på fuld tid. Så man tager altså i sådan et Lego-klods-princip, vil jeg næsten kalde det, der tager man simpelthen et fag ad gangen, melder sig et fag, og man består sit fag, og man går videre til det næste. Der er på den her uddannelse tre obligatoriske fag. Det er dem, I kan se ude til venstre, som står øverst. Cross media og digital projektledelse, og der er noget videnskabsteori og metode. Og det er altså fordi, at man har vurderet, at de her tre fag, det er sådan hele grundstenen for uddannelsen. Og det fylder så de her 15 ECTS-point, som så er 25% af den samlede uddannelse. Derudover så er der en række valgfag, og det kan også skifte lidt fra år til år, hvad vi har af valgfag. Men de valgfag, jeg har skrevet på her, det er dem, vi sådan altid har. Eller sådan. Nogle af de meget populære, kan man også sige. Og der er det, man kan gå ind og tone sin uddannelse og sige, jamen har jeg egentlig brug for, at min uddannelse, den skal være meget strategisk rettet? Har jeg brug for, at det bliver meget ind omkring noget e-commerce? Eller kunne jeg godt tænke mig, at det blev lidt mere noget digitalt design, lidt mere sådan noget user experience, eller hvor er det, jeg gerne vil lægge mit snit. Så der kan man gå ind og se, hvad vi har valgfag, og så kan man i virkeligheden mix og matche de fag, man synes, der lyder mest interessant, og dem, som man egentlig tænker, man får mest brug for i det job, man nu engang har. Og de her valgfag, dem er der altså 30 af i alt. Og jeg kan lige sige sådan til sådan afklarende, at et fag består af 5 ECTS-point. Og så kan man jo så tælle det op af en, så man har nået de 60 ECTS-point. Jeg håber, det giver mening. Ellers må I endelig stille spørgsmål. Og så er der jo også et afgangsprojekt, som der jo er på alle diplom- og masteruddannelser, at man ligesom skal have kronen på værket og lave et samlet afgangsprojekt, hvor man finder en problemstilling, gerne en problemstilling, som man sidder med i sit arbejde, så man på en eller anden måde også får noget synergieffekt ind i det. Og så har man en vejleder, som man må spare med alt det, man vil, og så laver man ellers sit projekt og sine undersøgelser, og så er man så færdig med hele den her uddannelse. Og nu har jeg sådan talt om det, som om, at man tager en hel uddannelse, og det er jo fordi, det er der jo mange af de studerende, der kommer her hos os, som kommer for at gøre. De vil gerne have en fuld diplomuddannelse.
Og det gør man så efter den her skabelon, altså at man tager de obligatoriske fag, og man tager nogle valgfag, og så et afgangsprojekt. Men når det så er sagt, så vil jeg også lige nævne for jer, at der faktisk er rigtig mange af vores studerende, som måske allerede har den uddannelse, de skal have, og egentlig ikke har nødvendigvis brug for at få en ny uddannelse eller få papiret. Og for dem kan det være, at det simpelthen bare giver mening, at man går ind og tager et enkelt fag i for eksempel digital marketing, fordi man lige har brug for det der 360 graders perspektiv på, hvad er det egentlig, der er sket inden for marketingområdet inden for det sidste år. Eller man kan tage et enkelt fag i e-commerce, strategi og forretningsudvikling, hvis man sidder og skal til at lave en ny businessplan for noget. Så på den måde kan man sige, at man kan virkelig stykke det sammen, som man vil. Man kan tage et enkelt fag, man kan tage to, man kan tage tre, man kan tage en hel uddannelse. Det her deltidssystem er rigtig fleksibelt tilrettelagt, fordi netop at det handler om, at det jo er folk, som allerede arbejder, og så skal det altså også være nogenlunde nemt at gå til. Så derfor så får man altså et bevis, hver gang man har taget et enkelt fag. Og jeg taler faktisk også med mange studerende her hos os i det daglige, som egentlig bare kom, fordi de bare skulle have et kursus, som de sagde, de skulle bare lige opdateres. Og så tog det ene fag faktisk det næste, og så endte man egentlig med at få en hel diplomuddannelse. Så man behøver heller ikke at truffe en beslutning fra start om, hvad skal man nu de næste tre år. Man kan egentlig bare starte et sted og så se, hvor det bærer en hen. Så det er egentlig bare for at sige til jer, at det er lavet så fleksibelt som muligt, så man ikke sådan binder sig på hænder og fødder, men man kan i virkeligheden meget fleksibelt gå ind og vælge lige præcis opdatering af de færdigheder, man nu har brug for. Den eneste lille disclaimer eller benspænd, som jeg dog lige vil nævne, som er vigtigt at holde sig for øje, det er, at der er sådan fra Uddannelsesministeriets side sat sådan en tidsfrist, og det vil sige, man skal tage sin uddannelse inden for 6 år. Altså det vil sige, fra den dag man starter, så tæller taxameter ligesom, så skal man have afsluttet sit afgangsprojekt inden for 6 år. Og det plejer, altså jeg har aldrig nogensinde oplevet, at det er et problem, fordi som regel, så har man, hvis man gerne vil have hele uddannelsen, så har man faktisk taget den på 2, 3 eller 4 år, som det nu giver mening. Og en sidste lille bonusinfo, inden jeg vender blikket til, om der eventuelt skulle være spørgsmål på det her tidspunkt, eller så går jeg videre med at tale lidt ind i de enkelte fag, så vil jeg bare lige nævne muligheden for, at man også kan tage fag på andre diplomuddannelser. Så hvis man for eksempel synes, at nu kunne man rigtig godt bruge et fag fra diplom i ledelse, som også er en af de diplomuddannelser, vi har her på KEA, så kan man tage sit fag på ledelse, og så kan man i virkeligheden op til 15 ECTS-point erstatte valgfag i den her uddannelse, så man altså bruger 15 ECTS-point fra en anden diplomuddannelse. Og der er frit slag. Altså man kan også vælge diplomuddannelser fra andre skoler. Det behøver ikke være KEA. Det kan også være, at I allerede har noget fra tidligere. Så kan vi se på, om det også kan give mening, at man får dispensation for det. Det er bare en mulighed, at man simpelthen kan hente 15 ECTS-point andre steder. Eneste krav det er, at det skal være en ligestillet uddannelse. Det vil sige, at det skal være på diplomniveau. Ja. Et spørgsmål, som jeg også tit får på det her tidspunkt faktisk, det er noget omkring rækkefølgen, om der ligesom sådan er en ABC-rækkefølge. Og der vil jeg også sige, at der er egentlig nogenlunde frit slag. Man kan faktisk starte, hvor man vil. Hvis man lige tænker, det er digital marketing, jeg har mest lyst til at høre noget om lige nu, så kan man faktisk starte med det fag. Men dog vil jeg sige, vi anbefaler, og hvis jeg skal komme med en anbefaling, så vil jeg sige, noget af det, der giver god mening at starte med, det vil faktisk være nogle af de obligatoriske moduler, fordi de lægger lidt et godt afsæt. For eksempel den her cross-media. Der kommer man ind på rigtig mange kommunikationsbegreber, som man vil støde på resten af uddannelsen. Så det kan give god mening, hvis man gerne vil lægge en plan, og starte med nogle af de obligatoriske moduler. Men igen, det er ikke et krav. Man kan sådan set starte, hvor man vil. Vores undervisere ved, at deres fag skal ligesom undervises på den måde, at det skal være muligt at sidde med som helt ny på uddannelsen, og at man også skal sidde med, selvom det måske er det 6. fag, man har. Så på den måde, der sørger vi selvfølgelig for, at det giver god mening for alle, der sidder med i klasserummet. Yes, det var sådan præsentationen af uddannelsens opbygning, og sådan et forhåbentligvis et overblik over, hvordan det ser ud.
Og Sanne, hvis ikke der er spørgsmål her, så vil jeg egentlig klikke videre og tale lidt om de enkelte fag. Det virker som om, at du gør rede for det hele. Der er ikke lige en stor spørgelyst lige nu i hvert fald. Det er godt. Super. Så fortsætter jeg bare. Ja. Inde på vores hjemmeside, som det også er et link til her, der kan I altid se de kommende holdstarter. Nu har jeg bare lige skrevet derned af, hvad det er, der kommer. Så det er jo det er ikke sådan ligesom på et fuldtidsstudie, at man alt starter i august eller september. Vi har ongoing holdstarter, og netop også for, at man skal jo hele tiden kunne hoppe på. Så her kan I bare lige se et overblik over, hvad der kommer sådan lige næst for. Vi har faktisk en del holdstarter i maj måned, som man stadigvæk kan nå med på. Og så har vi ellers bare dernede af. Og jeg vil lige sige, at vi er i gang med at rulle ud for hele 24 nu her. Så inden for de næste par uger, så vil I også kunne se et helt map for, hvad sker der for, altså hvad kan man melde sig på i 2024. Så det er bare ligesom en serviceinformation til at gå ind og indlænde og kigge på hjemmesiden der, så vil I altid kunne se, hvad vi har, der starter op. Det, jeg vil gøre nu, det er egentlig at tage jer igennem hver enkelt fag, og det bliver lidt et sneak peek, så I bare får en fornemmelse af, hvad rummer faget. Og jeg har også faktisk lige valgt at præsentere, hvad der er for nogle undervisere, så I også kan få en fornemmelse af, hvem er det egentlig, man bliver undervist af her på IKEA. Men som sagt, Cross Media Concepts, det var et af dem, jeg sådan anbefaler som værende et af de første, man tager. Det er vores første obligatoriske modul på uddannelsen. Og det, vi arbejder med her, det er altså noget omkring, hvordan vi skaber kommunikation på tværs af platforme, og hvordan vi får det her overblik over alle de digitale medier, der hele tiden kommer til. Så man kan sige, vi ser på medier og platforme, der er helt fremme i dag, og så arbejder vi med de værktøjer, man skal bruge for at kunne arbejde med tingene på tværs. Så i forhold til cross-media-strategien, der er vi faktisk gået skridtet videre end det, som vi engang kaldte for omni-channel-strategier. Altså vi prøver ligesom sådan at se på, hvordan får vi skabt en samlet digital strategi, som er baseret på integration og interaktion af alle de forskellige medier og platforme, der eksisterer. Hvordan kan vi skabe en god strategi, som tilgodeser alt det? Så det vil sige, hvordan får vi styr på de fysiske butikker, over for webshoppen, over for alle de forskellige sociale medier, vi har? Hvordan får vi skabt en rød tråd i det? Det er sådan det, der er omdrejningspunktet i det her fag, Cross Media Concepts. Så derfor vil jeg faktisk sige, at faget er en ret god ballast, hvis man skal hele tiden arbejde med at udvikle og tilrettelægge forskellige koncepter på tværs af medier og platforme. Og jeg synes samtidig også, som jeg sagde tidligere, at det er et rigtig godt grundlæggende modul for hele uddannelsen, som man fint kan tage som et af de første. Fordi man netop får det her overblik over det meget komplekse mediebillede, og hvordan man mest optimalt kan arbejde med koncepterne på tværs. Til at facilitere faget her, der har vi ansat Simon Pag, som er konsulent med decideret speciale inden for digitalisering, og han har specifikt arbejdet med e-commerce løsninger og marketing igennem de sidste mange år. Han har sit eget bureau, hvor han hjælper forskellige virksomheder, både i Danmark, men også internationale virksomheder, til at arbejde med de forskellige digitale løsninger, som de her e-handelsvirksomheder har. Og det er sådan lidt, når jeg lige så underviserne med, så er det egentlig også lidt for at vise jer, at vores undervisere er meget praksisnære. Altså dem, vi har ansat her på IKEA, de er eksterne lektorer. Det vil sige, udover at de arbejder hos os som undervisere, så har de deres egen praksis, eller arbejder i en virksomhed eller noget andet. Og det gør vi meget bevidst, fordi vi tænker, at den her uddannelse, der sker så meget hele tiden, så man er simpelthen nødt til også at have et ben ude i praksis, for at holde sig opdateret. Så vi prøver lidt at tage vores egen medicin her, i forhold til, at vores underviser også har den her praksisnærhed, der skal til. Så er der digital projektledelse, som er det andet obligatoriske modul på uddannelsen. Og her arbejder vi med, hvordan man leder og styrer digitale projekter. Så vi kommer godt i mål til tiden og inden for budgettet, som jeg har skrevet her. Og når vi taler digital projektledelse, så kan man så stille sig det spørgsmål, hvad er egentlig forskellen fra et klassisk projektledelsesforløb, og når vi så kalder det pludselig digital projektledelse.
Den måde, vi definerer det på, det er, at vi oplever, at digitale projekter oftest er større, er mere agile, har flere interessenter. Så det er også det, vi giver jer af værktøjer, at man simpelthen får en rigtig god værktøjskasse til at lede og styre store digitale og agile projekter. Og det, vi ofte ser, det er, at digitale projekter de fejler typisk af to årsager. Den første årsag, det er, at projekterne rigtig ofte bliver meget dyre end beregnet. Og den anden årsag, det er, at den oplevede værdi af projektet bliver mindre end forventet. Og det er selvfølgelig det, vi gerne vil undgå, ved at vi er fuldstændig styr på, at vi har en god definition af rolle- og ansvarsfordeling. Vi arbejder også godt igennem interessentanalyserne. Vi ser på, hvordan organiserer vi, og hvordan leder vi de her projekter. Vi arbejder med at timeboxe vores arbejdsopgaver, så vi får prioriteret dem rigtigt. Og så arbejder vi hele tiden med, hvordan er det, vi risikostyrer vores projekt, så det ikke kuldsejler. Så altså, med andre ord, så kommer digital projektledelse vidt omkring alle de her mange projektformer og gennemgår alle de relevante værktøjer, man har brug for, fra projektet begynder til det er afleveret. Og vi har en meget erfaren underviser med på banen her, Bent Mortensen, som har arbejdet med digital konceptudvikling og implementering i forskellige virksomheder i hele sin karriere. Og udover at han har gjort det, så har han faktisk også undervist på både på KEA, men også på andre erhvervsakademier, professionshøjskoler, så han er også en rigtig erfaren formidler. Yes, så har jeg det tredje obligatoriske modul med, inden vi ser lidt ned i valgfagene. Og jeg er godt klar over, når man lige ser den her overskrift, videnskabsteori og metode, så er det sikkert ikke det første, man lige hopper på. Og det kan jeg godt forstå. Det lyder lidt tørt og kedeligt. Og med den lille disclaimer, så vil jeg sige, det er det faktisk ikke. Fordi vi prøver at gøre det virkelig praksisnært, og vi giver jer den der anvendelighed i forhold til at kunne arbejde med brugeranalyser. Så rigtig mange studerende, som tager det her fag, de tager det egentlig, fordi det skal de ligesom, hvis de skal have den fulde uddannelse. Men de går faktisk derfra og siger, hold da op, jeg blev godt nok klogere på mine metoder, og nu har jeg ligesom sådan en metode for at gøre tingene, så det ikke bare er min egen mavefornemmelse, men at jeg faktisk har noget argumentation og noget belæg for det, jeg gør. Så det, vi egentlig arbejder med, i faget her, det er, at vi ser på, hvordan man kan relatere videnskabelige metoder til digital konceptudvikling, og hvordan vi kan anvende brugeranalyser. Så det er altså noget med, at vi arbejder med de metodiske færdigheder, og som jeg sagde før, det her med, at vi baserer vores slutninger på reel viden, og ikke bare formodninger. Så når jeg siger, at vi laver brugeranalyser, jamen så er det jo simpelthen sådan noget med, at vi arbejder med, hvordan kan man lave kvalitative og kvantitative metoder, hvordan kan man gennemføre research, hvordan kan man teste og analysere sine ting, og det kan man bare bruge i rigtig mange arbejdsopgaver i det hele taget, det der med, at man lige har en finger på pulsen i forhold til at trække brugerne ind i sit arbejde. Så her får man altså et metodefag, som er praksisorienteret, og som mange studerende faktisk også tager forud for afgangsprojektet. Fordi når man skal til at lave et afgangsprojekt, så er der jo i hvert fald noget metode, man skal leve op til. Så det kan være sådan en rigtig god måde at støtte sig i den proces, når man skal til at lave sit afgangsprojekt. Og det er også Bent Mortensen, som jeg præsenterede lige tidligere fra Digital Projektledelse, som underviser i det her fag. Ja. Det var de tre første obligatoriske moduler, og så vil jeg kigge lidt ned, ikke i alle vores valgfag, men jeg vil lige kigge ned i nogle af dem, som jeg oplever, at der er sådan, at den største interesse for, og nogle af de mest populære. Og så har jeg lige, når jeg har gjort det, nogle praktiske ting, som jeg også ved, der altid kommer spørgsmål til, så det tager vi lige efterfølgende. Så hvis ikke der er flere spørgsmål lige nu, så fortsætter jeg egentlig bare min præsentation her. Digital marketing. Det er hos os sådan rigtig klassiker. Det er der virkelig mange, der kommer og tager, og som jeg også sagde tidligere, der er også mange, der kommer og tager kun det fag, fordi at de skal simpelthen lige opdateres. De skal have den digitale svejserkniv, de skal lige vide, hvad er det, der sker 360 grader rundt om det her digital marketing område, som jo ændrer sig hele tiden.
Så her der arbejder vi altså hele vejen rundt om digital marketing, lige fra vi udvikler vores strategi, til vi følger op med KPI'er. Og vi arbejder med alle de her digitale marketingbegreber. Så det vil sige, vi kigger ned i sådan noget SEO-optimering. Vi ser på noget omkring Google Analytics. Vi arbejder også med forskellige medieindkøb og ser på paid, owned og earned media. Hvordan får vi det bedste ud af det? Vi arbejder med digitale kampagner. Vi ser på, hvordan fastholder vi vores kunder. Som andre ord, så får man redskaber til at målrette og optimere og monitorere sin virksomheds marketingindsats. Vi arbejder også i det her fag med sådan en digital marketing funnel, eller sådan en trakt, som I sikkert også arbejder med derude, men der prøver vi sådan ligesom at se på, hvad er det for nogle helt konkrete indsatser, vi skal gøre, fra vi har den første awareness, altså vi har kendskabet, til at vi ligesom også får vores studerende til at synes godt om vores produkt, og vi kan begynde at se nogle konverteringer, så vi kommer helt derned, hvor vi taler om en decideret kunderelation og retention, altså fastholdelse. Altså hvordan er det, vi kommer fra det her første kendskab til den her fastholdelse? Alle de steps i den her digitale marketing funnel eller trakt, den prøver vi så lidt systematisk at se på, hvad er det for nogle indsatser, der kræver, at vi kommer hele vejen ned til vores relationship og vores retention, altså vores relation og vores fastholdelse af kunden. Så det er et super godt fag i forhold til at blive skarp på marketingbegreberne, blive skarp på, hvad er det, der trigger målgruppen, og hvordan er det altså, at vi går ind og måler på vores indsats og ser effekterne. Til at facilitere det her fag, der har vi også Simon Pag, som jeg har præsenteret tidligere, som har sit eget bureau og arbejder med marketing i det daglige og, sammen med sine kunder. Og han er bare den helt rigtige til at stå for det her fag, fordi han har super god erfaring og praktisk erfaring, både fra danske og internationale virksomheder på det her. Ja. Og så går jeg fra marketing og over til design. Vi har et andet meget populært fag på uddannelsen, som er digital design, som er lidt mere kreabenet, hvis man skal sige det sådan. Her der arbejder vi med forskellige designmetoder, og vi arbejder med, hvordan man mere, altså hvordan man kreativt, struktureret, effektivt kan arbejde med designmetoder. Og designmetoder kan jo være mange ting, og vi præsenterer jer for en række forskellige designmetoder. Men en af de metoder, som vi kommer til at arbejde mere i dybden med, det er det her design sprint, som Google har lanceret for snart flere år tilbage. Og design sprint, det er jo ligesom sådan en måde at strukturere sit arbejde fra den første idé til færdigt koncept, kan man sige, hvor at man ligesom arbejder i nogle faser. Man starter med at mappe, kalder man det. Det vil sige, at man indkredser, hvad er problemet, når man skal måske udvikle noget nyt. Det kan både være et produkt eller en kampagne eller noget tredje. Og når man ligesom har indkredset det her problem, mappet problemet, så begynder man at sketche. Det vil sige, at man begynder ligesom at skitsere, hvad kunne der være af forskellige løsningsmuligheder. Og fra løsningsmuligheder, så begynder man at gå over i det, man kalder prototype, hvor man begynder at udvikle forskellige prototyper og modeller for, hvordan tingene kunne se ud. Og den sidste fase, det er så, man tester. Det vil sige, at det samlede koncept, det skal testes og valideres. Og i de her faser, der er hele sådan, kan man sige, præmissen for at kunne arbejde i de her sprint, design sprint, den her designmetode, det er, at man hele tiden er alignet på, hvad siger brugerne. Så det er sådan en UX-tilgang, kalder man det. Altså user experience. Det er, vi er hele tiden ude at spørge vores brugere. Det er egentlig lidt det, der er sådan hele forudsætningen for det. Det er, at man bliver klogere, fordi man er god til at være i dialog med sine brugere om, hvordan får man det bedste ud af det. Så på digital designfaget her, der bliver man altså introduceret til at arbejde med brugervenligt design, med henblik på, at man kan skabe bedre digitale løsninger for sine kunder. Vi har en underviser her, Lars Martin Havbro, som selv er designer. Og igennem hele sin karriere, der har han rådgivet om innovation og konceptudvikling og design osv. Både i virksomheder, men også på bureau. Og han er rigtig god til at arbejde i de her designmetoder. Ja.
Så går jeg videre til et valgfag mere, som er content marketing. Og hele berettigelse af content marketing har jo fået meget stor vækst inden for de sidste fem år måske. Og grunden til, at det har fået den her meget store berettigelse, det er, at man som EU, der arbejder med marketing, også godt er klar over, at alle de her forstyrrende push-budskaber og den meget kommercielle annoncering, den er simpelthen under massivt pres. Så der er rigtig mange filtre, der gør, at budskaberne bliver filtreret fra, medmindre at man virkelig kommer ind til kernen af, hvad er det gode indhold for ens målgruppe. Så det er lidt det, der sådan er omdrejningspunktet. At vi arbejder med produktion, udgivelse og distribution af digitalt indhold, og vi sørger for, at det giver mening i forhold til målgruppen. Og så er jeg skrevet strategisk, såvel som operationelt. Og i det strategiske, der ligger der jo det her med at blive skarp på, hvad er det så kernebudskabet skal være, og ud af det operationelle, det er, hvordan skal vi så håndtere det på de forskellige kanaler. Så content marketing giver værktøjer til at udvikle kvalitetsindhold, så vi kan fastholde vores målgruppe, og også tiltrække nye selvfølgelig. Og man kan sige, man kan godt lave sådan lidt en spejling på content marketing, og sådan tænke marketingafdelingen i højere grad som en redaktion, altså hvor marketingchefen træder ind i en ny rolle som chefredaktøren, der hele tiden skal sikre kvalitet, historievinkling og relevans. Altså det er egentlig der, vi gerne vil hen. Det er jo, at indholdet bliver så relevant som overhovedet muligt, så det ikke bliver filtreret fra. Og underviseren på det her fag, det er også Lars Martin Haukohl, som underviser i digitalt design, som jeg lige præsenterede tidligere. Så er der et fag mere, som handler om e-commerce, og som er sådan det strategiske ben, hvis jeg skal sige det sådan. Det handler om strategi og forretningsudvikling. Og det vi arbejder med her, det er, hvordan man udvikler nye digitale koncepter og forretningsområder inden for e-commerce. Og det kan, nu har jeg skrevet, udvikler nye koncepter. Det kan egentlig også bare være, hvordan man ligesom opdaterer eksisterende. Men det, som vi giver redskaber til i det her fag, det er noget med, hvordan vi udvikler e-commerce forretningsmodeller. Så det vil sige, at vi arbejder både med, hvordan laver man en god business case, hvordan opbygger man den, og hvordan eksekverer man en forretningsplan. Og her der arbejder vi med sådan et værktøj, vi kalder, eller der hedder Business Model Canvas, som simpelthen bliver afsættet for at opbygge sin business case og senere forretningsplan. Så det er et rigtig godt fag, hvis man vil ind og kigge på, er man opdateret på sin webshop, hvis det er det, eller har man et nyt forretningsområde, man gerne vil bygge op, så kan man gå ind og få lavet sådan en forretningsplan for det på det her fag. Og det er også Simon Pag, som I allerede har fået præsenteret tidligere, der står for det her e-commerce-fag. Så kommer vi til CRM, og loyalitetsprogrammer hedder faget, meget langt navn, som egentlig bunder i, altså CRM, Customer Relationship Management, altså det tager egentlig afsæt i det her med, at det oftest er dyrere at skaffe ny kunde, end at holde fast i dem, vi allerede har. Så derfor giver det rigtig god mening at arbejde i det her CRM, altså hvordan er det, vi fastholder vores kunder. Så her der kigger vi sådan på, vi igennem kunderejsen, hvad er det, der sker? Vi arbejder med begreber som kundelivstidsværdi. Hvordan forholder vi os til det begreb? Hvordan vi arbejder med forskellige metoder til at indsamle leads. Vi vil jo rigtig gerne have, at vi har så mange leads som overhovedet muligt, og vi simpelthen holder fast i dem. Og så kigger vi også på noget relevant software i forhold til CRM. Så på det her fag, der lærer man altså sine kunder bedre at kende, fordi vi kommer helt ned i brugerrejserne, og så ser vi på, hvad er det, der skal til for, at vi får kunderne til at blive længere i vores forretning, og får dem til at købe mere. Og vi arbejder sådan 6 trin, ud fra sådan en CRM-tankegang, altså hvor vi starter med at se på, hvordan får vi styr på vores kundegenkendelse og permissions, og hvordan er det så, vi opsamler data, hvordan analyserer vi data, og hvordan måler vi effekterne, og hvordan fastholder vi i sidste ende vores kunder. Igen er det sådan en meget systematisk tilgang til, hvordan er det, vi får skabt den her customer relationship management forståelse.
Underviseren i det her fag, hun hedder Gitte Blemmings, og hun arbejder også som CRM-manager i dag, og har gjort det igennem hele sin karriere. Hun var faktisk med til at lave Matas' loyalitetskoncept, da det i tidernes morgen kom frem som et af de første, og sidenhen er der jo blevet lavet rigtig mange loyalitetsprogrammer rundt omkring. Så det er hun den helt rigtige til at gøre. Ja. Så har vi X. Ja, jeg har et enkelt valgfag tilbage her, og så kommer jeg over til nogle af de praktiske info. Customer Insight, det er egentlig en rigtig god forlængelse af CRM, som jeg lige har præsenteret. Altså her, der kommer vi helt ned i kunderejsen, vil jeg sige. Faget er faktisk bygget op omkring kunderejsen og de forskellige touchpoints, men som kunden går igennem. Og vi er nede og lave brugeranalyser helt specifikt, både kvantitativt og kvalitativt, i forhold til at forstå kundernes behov og adfærd de forskellige steder. Så vi har den her helt knivskarpe forståelse for, hvad er det for nogle drivkræfter, der ligger bag deres beslutninger, og hvordan kan vi som virksomhed tilpasse os det på en god måde, så vi ligesom imødekommer vores kunders behov. Så her på det her fag, der får man redskaber til at indsamle, analysere og teste data om den digitale brugeradfærd. Og det er selvfølgelig på, at vi hele tiden kan optimere vores forretning og skabe flere konverteringer. Og det er også Lars Martin, som også underviser i digital design, der står for det her fag. Så ja, det var sådan en forholdsvis hurtig gennemgang af vores obligatoriske moduler og nogle af vores valgfag, for at give jer sådan en lille fornemmelse af, hvad er det, man kommer igennem på de her fag, og hvad er det for en slags undervisning, vi lægger vægt på her, og hvad er det for nogle undervisere. Så inden jeg lige vender mig til nogle af de praktiske ting omkring, jeg kommer til at sige lidt om, hvor lang tid tager et enkelt fag og sådan noget, og jeg kommer til at sige lidt om tilmelding og nogle andre praktiske info, så skal jeg lige spørge, om der er nogle spørgsmål, for ellers så vil jeg bare fortsætte. Ja, Cecilie, det kan være, du kommer til det, men der er en, der gerne vil vide, om der er fremmøde på alle moduler, eller om de er ens på den måde. Ja, yes. Altså, at den her uddannelse, vi har jo på KEA både online og fysisk fremmøde osv. På den her uddannelse har vi faktisk prioriteret, at det i udgangspunktet er fysisk fremmøde, fordi vi egentlig rigtig gerne vil dyrke det netværk, som vi også oplever, der kommer i sådan et klasserum, som man ikke på samme måde kan få i et online miljø. Så ja til, at det sådan er en uddannelse med fysisk fremmøde. Men når det så er sagt, så vil jeg så sige, at hvis man for eksempel er forhindret i at møde i dag, fordi man måske er i Jylland, men godt kan sidde med til noget af det, så kan vi altid tilbyde en online forbindelse, fordi vi har hybrid lokaler eller online lokaler, hvor man kan være med online. Så i udgangspunktet er det fysisk fremmøde, men hvis man er forhindret, så kan vi godt tilvejebringe en online forbindelse. Ja, håber det var svar, ellers så må I lige sige til. Yes. Godt. Måske har jeg været lidt omkring det, men jeg vil alligevel sige lidt omkring måden, vi underviser på, for det oplever jeg også tit af et benspænd, når man skal i gang med at tage sådan noget efteruddannelse. Man tænker, nej, så skal man på skolebænken igen, og det er godt nok lang tid siden, og ja, det er ikke meget tørt, og der er meget teori og sådan noget. Vi har sådan et pædagogisk DNA, eller hvad man skal kalde det, på KEA, hvor vi sådan virkelig tager det seriøst med det der med, at det skal være anvendelsesorienteret. Så vi har stor respekt for, at når I tager fri fra arbejde og bruger tid og energi på at komme ud til os og blive opdateret, så skal det simpelthen også bare være sådan plug and play. Så derfor så har vi sådan tre trin, kalder vi det. Altså, der skal være noget faglig opdatering, der skal være noget anvendelsesorientering, og der skal være noget best practice. Den faglige opdatering, jamen alle vores undervisere er teoretisk og praktisk opdateret inden for kommunikationsfeltet. De er selv skarpe på de sidste nye teorier, men de, som jeg har været inde på tidligere, så arbejder de jo også selv i praksis, har enten et bureau eller er ansat i en virksomhed, så de på den måde er gode sparringspartnere for jer. Og så har vi altså virkelig sådan en ambition om, at når I har brugt en dag hos os, så skal I kunne gå hjem i jeres virksomhed i morgen og bruge det direkte. Så derfor så vil vi altid sørge for, at der er, eller tilstræbe denne anvendelsesorientering, at,
at det fuldstændig smelter sammen, altså teori og praksis. Og så den her best practice vinkel, at vi, som jeg også har været inde på, vi benytter eksterne eksperter og oplægsholdere til at stille skarp på branchens aktuelle tendenser. Så det ligger også meget på sinde, at det skal være brugbart, og det skal det være med det samme. Nu har jeg været en hel del igennem, og noget af det, som jeg også oplever på det her tidspunkt, det er sådan benspændende i, hvad kræver det at tage en efteruddannelse. Så derfor kunne jeg godt lige tænke mig at fyre en poll mere afsted i forhold til, hvad forhindrer jeg i at tage en efteruddannelse? For det kommer jeg til at sige lidt om nu som det sidste, inden vi lukker ned for i dag, noget omkring økonomi, tid, work-life balance osv. Så på samme måde som til en start, så må I rigtig gerne bare sætte krydser der, hvor I synes, at det kan være en forhindring. Det kan være, at det hele er en forhindring. Men det kan være, der er noget, der fylder mere end andet. Ja. Og jeg kan se, der tastes. Er der lige et par sidste krydser, der skal sættes, kan jeg se. Ja, jeg tror faktisk, det var det, så vi kan godt dele resultaterne her. Ja, og igen vil jeg sige lidt over det hele, men noget af det, som rigtig ofte fylder, det er lige præcis de to øverste, altså økonomien og tiden. Det koster nogle penge at tage en efteruddannelse. Hvordan får man råd til det? Det kommer jeg lige lidt tilbage til i forhold til nogle kompetencefonde. Og så er der selvfølgelig tiden, som jo også er en helt vildt vigtig faktor. Altså det er tidskrævende at tage en efteruddannelse, og man har et fyldt liv i forvejen med arbejde og familie og venner, og den her work-life balance, som er helt vildt vigtig. Så er der også et kryds på det faglige niveau og min arbejdsgiver. Det kan selvfølgelig, det er jo, og der vil jeg sige, at det der med arbejdsgiveren, det er faktisk også noget af det, der er rigtig vigtigt at få forventningsafstemt fra start. Allerhelst få sin arbejdsgiver med på ideen, fordi så bliver det bare meget nemmere. Men ja, vi kan godt stoppe den her deling, Sanne, for så går jeg lidt videre og kommer lidt ind på nogle af de ting, som I har krydset af i. Så tak fordi I gad være med til den her poll. Ja, noget omkring adgangskravene. Jeg har været lidt inde på det, men hvis I er i tvivl, så kan I altid kontakte os. Men altså for at tage en diplomuddannelse, som jeg viste til en start, så bygger den jo ligesom videre i et system. Så man skal have en 2-årig videregående uddannelse, og man skal have 2 års relevant erhvervserfaring. Og mange af dem, der er her hos os, de har altså en del mere end 2 års relevant erhvervserfaring, fordi gennemsnitsalderen er noget højere. Det er jo tit folk, der har arbejdet længe, og som så skal opdateres, eller har lyst til at få noget ny inspiration. Hvis man er i tvivl, og man har de her adgangskrav, så skal man altså ikke få tvivl, så skal man bare kontakte vores studievejleder. Vi har faktisk også nogen på vores uddannelse, som ikke egentlig har en videregående uddannelse, men som er lidt selvlært eller autodidakt, hvad vi vil kalde det, og som på den baggrund faktisk bliver reelt kompetencevurderet, og så alligevel kan have mulighed for at tage nogle af de her fag. Så man skal endelig altid bare tage kontakt til os, fordi alle, håndterer alle henvendelser individuelt og ser på hver enkelt situation. Så der er rigtig god hjælp at hente i forhold til det. Så var der det her omkring tilmelding. Som jeg har nævnt tidligere, så lægger vi løbende nye fag ud, og lige om lidt, så vil der være fag fra hele 2024 også. Så der kan man jo altid gå ind på vores hjemmeside og se, hvornår ligger de kommende fag. Har man lige forelsket sig i et specifikt valgfag, så kan man se, hvornår kører det næste gang. Det er sådan, at vores fag typisk kører én gang om året. Altså, så hvis der er et eller andet specifikt, men man bare ved, det vil jeg gerne have, så kan man lige gå ind og orientere sig, hvornår er det ligger, og så eventuelt tilmelde sig, hvis det giver mening. Og ellers så foregår det jo bare, som I kender det, på alt muligt andet, man signer op til. Man tilmelder sig, og man udfylder nogle oplysninger, og så at man altså, så skal man uploade noget forskelligt, det bliver man guidet til, og så er man egentlig bare i gang. Så var der det her med økonomien, som mange synes var en forhindring, og det koster jo nogle penge at tage en efteruddannelse, og hvert fag koster 9.650 kroner,
Og det er jo mange penge. Rigtig mange af de studerende, som er her hos os på den her uddannelse, de får det faktisk betalt af deres arbejdsgiver. Så der har man altså lavet sådan en aftale om, hvis arbejdsgiveren betaler, så kan man måske bruge noget tid selv, altså ekstra tid, som det jo kræver, på at læse på det her studie. Det er sådan, jeg vil faktisk sige, sådan en, i hvert fald min egen sådan lille lommehulsstatistik, den siger, at altså, jeg vil tro omkring de 80%, de får det faktisk betalt af deres arbejdsgiver. Hvis man ikke kan få det betalt, så kan man enten selv betale det, eller også kan man søge nogle af de her mange forskellige kompetencefonde, der findes. Det er sådan, at KEA kan ikke direkte vejlede omkring kompetencefonde, men vi må gerne henvise videre til det. Så derfor har jeg lige lavet sådan en henvisning til vores hjemmeside, hvor der står noget om forskellige kompetencefonde, man kan søge. Og det allerbedste råd, jeg faktisk vil give i forhold til det med kompetencefonde, det er egentlig at kontakte sin egen fagforening eller A-kasse og høre, hvad er der af muligheder for mig i min situation, hvor er det, jeg kan søge nogle kompetencefonde henne. Når jeg taler med de forskellige fagforeninger, så hører jeg nemlig rigtig ofte, at nogle af de her kompetencefonde er ikke brugt op, men at folk faktisk bare ikke ved, at de eksisterer. Og hele grunden til, at vi overhovedet har mulighed for at søge de her kompetencemidler, det er igen, fordi vores uddannelse er, vi kalder det akkrediteret, det vil sige, at den er statsanerkendt med de her ECTS-point, og det giver os simpelthen mulighed for, at man kan tilbyde de her kompetencemidler. Det ville man ikke kunne, hvis det var et almindeligt kursus, man havde taget, fordi de har ikke ECTS-point. Så det er, fordi den er statsanerkendt, at man har mulighed for det. Men jeg vil i hvert fald sige, som et stort sådan shout-out, at det er en rigtig god idé at undersøge, om man ikke kan få sin efteruddannelse betalt, enten af sin arbejdsgiver eller en kompetencefond. Så gør jeg selv den store tjeneste, at lige kigge ind i det, om der skulle være en mulighed for det. Så kommer der nogle praktiske ting, som jeg ved, der også altid kommer spørgsmål til. Nu har jeg jo talt om de her forskellige fag. Jeg har talt om cross-media, digital projektledelse osv. derudaf. Og hvert fag, som jeg har præsenteret her, består af de her 5 ECTS-point. Og måden, vi ligesom afvikler det på, det er, at det er 4 undervisningsgange hos os, og det er i dagtimerne, så det er fra 9 til 16. Jeg får tit spørgsmål, hvorfor er det ikke om aftenen? Altså, og det kunne det også godt have været. Vi har faktisk størst efterspørgsel på det om dagen, fordi de fleste foretrækker at sige, når de så er det på efteruddannelse, så tager de altså fri fra arbejde, og så er det det, man gør den dag. Og så er man mere mentalt til stede, end man ville være, hvis man skulle efter en lang arbejdsdag ud og på efteruddannelse. Så det er sådan, det er, som det ser ud lige nu i hvert fald. Og prisen er som nævnt 9.650 kroner, og det er inklusiv alt, det vil sige det er undervisningen, det vil sige det er forplejningen, når I er herude, og eksamen, og eksamenspapirerne, osv. Og det foregår i dagtimerne, og det foregår her hos os på KEA Kompetence, som ligger i Hellerup, nord for København. Og der er masser af god parkering og transportmuligheder for at komme herud. Så det skal i hvert fald ikke være det, der er forhindringen. Så har jeg lige en sidste slide inden mit kontaktslide, og det er bare en mulighed, et tilbud. Hvis I nu sidder sådan med nogle individuelle spørgsmål, som I ikke har fået svar på, eller et eller andet omkring jeres egen uddannelsesrejse, I godt kunne tænke jer at få noget sparring på, så er I velkommen til at booke en samtale med mig. Det foregår som sådan virtuelt kaffemøde. Hvor at I har mulighed for at stille de spørgsmål, det måtte være. Og det kommer i en mail efter webinaret, sådan en lille formular, så hvis I gerne vil det, så kan I bare fyre den afsted, og så aftaler vi lige et tidspunkt, hvor vi kan mødes på Zoom, eller et andet online medie, hvis det passer bedre, og så kan vi tage en snak om det. Ja. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg har jo rigtig mange gode kollegaer, så hvis der er spørgsmål til tilmelding eller betaling eller noget et eller andet i forhold til at melde sig på, så har vi en helt studieadministration, som rigtig gerne vil tale med jer, som I både kan ringe til og skrive til på de her numre, der står her. Og hvis I gerne vil have lavet sådan en uddannelsesplan, tale noget realkompetencevurdering eller noget dispensation for nogle fag, så har vi en studievejleder, som også rigtig gerne vil tale med jer. Og ellers, hvis der er noget omkring selve den her uddannelse og det faglige, I har spørgsmål til, så er I også altid velkommen til at kontakte mig.
Så jeg tror egentlig, at det må være min sidste sådan slide i forhold til, at vi er nået det hele igennem til tiden. Så vi har også lige tid til, hvis der skulle være nogle spørgsmål her på falderevet, til nogle af alle de her ting, vi har været igennem. Vi har et par minutter at løbe på, så hvis I sidder og brænder ind med noget derude, så er I velkommen til at spørge. Tak yes. For god info, bliver der sagt. Godt. Og ellers så vil jeg jo bare sige, at vi sender jo præsentationen og optagelsen ud til jer efterfølgende, og igen den her lille formular, hvis man gerne vil have noget individuel sparring, og I er altid velkommen til at kontakte os. Så hvis ikke der er flere spørgsmål, så kan det være sådan, at vi bare skal sige tak for i dag. Ja, så nåede vi bare til vejs ende, og vi håber, I har fået nogle gode indsigter og en idé om, hvad uddannelsen ville kunne give jer. Og som Cecilie sagde, så får I materiale for os i løbet af i dag, og ellers vil vi bare ønske jer en god dag derude, og hvem ved, måske ses vi på KEA. Rigtig god dag. God dag. Og tak fordi I lyttede med.